Det var ikke helt nemt i aften, eller hvordan? Det var det ikke. Man kan sige, efter 12 års pause og min alder taget i betragtning, så synes jeg, det gik godt. Og jeg synes, at jeg vinder klart. Men der, jeg kan mærke, at der var lidt ringrust, og han var en stærk fyr, ham der, og han kunne sagtens tage nogen på hovedet. Det virker lidt som om det i første omgang, at du lige skulle... Ja, jeg skulle lige finde ham og lige... Og så lige høre lidt mere efter nede, hvad mine sekundanter lige sagde, fordi... Jeg skulle bare bokse ham udefra. Ja. Jeg skulle ikke ind og slås med ham der. Det kom du til sidst, hvor du blev ramt. Det kom det til sidst, fordi... Der må godt sige, at det er... Jeg bliver ramt, og det er jo så rent at ske overlevelse til sidst, at det bliver noget roligt noget i den sidste omgang. Ja, jeg går ud fra, at du var glad for at høre den sidste klokke. Ja, det var jeg. Var du også træt, eller var det kun ryst? Nej, jeg var træt. Ja. Jeg var træt. Men det er klart, 12 års pause. Ja. Og så starte ud med 6 omgange. Det er tough cookie. Han virker også en hård mand. Ja, det var han. Det var han også. Han kunne godt slå, ikke? Han kunne godt slå, og han kunne godt tage nogen på hovedet. Hvor meget er du bedre klar næste gang? Jamen, der er jeg mere klar. Ja. Men altså... Nu har jeg også været op igen. Nu er jeg over det der... Altså, det er klart, 12 års pause, som jeg har sagt mange gange, der er så mange nerver på, og så mange mennesker, ikke? Og prøver at få en karriere i gang igen lige i de sidste 5 år, jeg måske har tilbage i min bokskarriere, så må man gerne gå ind og vise noget godt fra starten. Okay. Så er du på at bokse i Holstebro? Ja, det gør jeg.